Nej. Nu prøver vi at se, Okay. om det dur. Ja. Den her gang, jeg synes, at vi skal prøve at gøre det omvendt. Så du står her i den lyse ende. Og så går jeg herhen. Og så forklarer du mig lige. Nu skal jeg op og stå på den her. Og så forklarer du mig lige, hvad der sker. Pas på. Meget, meget langsomt, for ellers så får jeg op i loftet. Okay. Altså, hvis jeg har forstået det korrekt. Ja. Hvad så? Så når man bevæger denne her et vist stykke, så bevæger den sig et mindre stykke, så arbejdet bliver fordelt. Ja. Det var sådan, jeg forklarede det i hvert fald. Jeg Ja. synes, det er en rigtig dårlig forklaring. Men det virker jo i hvert fald i praksis. Ja. Lad os prøve at se, om vi filmede det. Boing, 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 boing.